Jeg er Lars Elbæk, jeg er ligepavemægler her i København og nord for København. Det vigtigste for mig med hensyn til påklædning er jo bare, at det er behageligt og det er rart, og samtidig også udstråler en form for seriøsitet ud for de kunder, jeg besøger. Og så selvfølgelig, at jeg føler mig godt tilpas, fordi det handler om selvværd. Det handler om, hvordan man har det inde i sig selv som person. Og hvis man synes, man ser forkert ud, eller har noget forkert på, eller en skjort, der strammer det forkert sted, eller nogle bukser, der er for kort, eller et eller andet, jamen så har man det ikke særlig godt. Det handler om at have det godt i det, man har på.